Morsom. Og det er særligt blevet tid til vores sidste nummer, så jeg vil selvfølgelig lige præsentere hele fantastiske orkester, som jeg er vildt taknemmelig over at få lov til at arbejde med. Og vi har i saxgruppen her Roar Lind og Larsen, Ida Karlsson, Jakob Lundbak, Jakob Gitschek og Astrid Drasbæk. Og for trombonerne her, der har vi Anders Malta, vi har Peter Hansen og vi har Gustav Rasmussen. Og i trompetsektionen har vi Rolf Toffe Sørensen, André Bak og Magnus Anstad Rosendt. Thank you.